Det var en pause fra ligesom alt det her hverdagsnød, som man var vant til, og så fik du lov til at komme ned i Belgien og opleve en masse ting, men stadig lære en masse samtidig med. Jeg hedder Julie, og jeg var på Erasmus Plus ophold i Belgien som culinary elev. Og jeg hedder Julie, og jeg var på Erasmus Plus ophold som landbrugselev. Altså mit ønske med at være dernede, det var ligesom at se det belgiske landbrug og finde ud af, hvordan deres landbrug det virker og fungerer i forhold til, hvordan det danske nu ser ud. Jeg havde glædet mig rigtig meget til at se skolen, og især på grund af chokoladen. Altså det går de meget op i der i forhold til i Danmark. Jeg synes, vi lærte en masse dernede, fordi de havde en masse ting, som vi ikke har her hjemme i Danmark. At komme ud og rejse, det tror jeg egentlig, man har fået på en måde mere lyst til. Fordi nu har du prøvet det med at snakke engelsk og være ude. Det var lidt en oplevelse at skulle lige pludselig snakke engelsk og sådan. Men det tog også lidt tid lige at forstå hinanden. Men så når man gjorde det, så var det faktisk helt vildt hyggeligt, og de var mega søde alle sammen. Altså mine anbefalinger vil i hvert fald bare være at prøve at tage med, fordi det er mega hyggeligt. Og det var en oplevelse, og man blev sat lidt på prøve dernede.